op i oliemarkedet. Der er larm deroppe. Der er tit, der kommer action deroppe lige så snart. Skal jeg til højre om? Eller tager du højre, så tager jeg venstre? Ja, jeg tager højre. Så tager jeg venstre. Vi skal jo venstre om, ikke også, morgen? Der er en dernede lige frem. Lige frem er der en. Der er to. Nå, venter vi lige lidt. Der er to derop. Ja, så en. De løber til højre. Ud på højre. Der er også en på højre side. Okay. Lad os lige på det PMC'er. Ja. Kæft mit, det der vindue, det går godt. Der er revner i alt muligt. Kan I se dem? Ja. De står bagved noget bilværk. Hvad er det for en bil? Der er en bil ved siden af en bus. Ja, jeg fik en. Nej, jeg er død. Til venstre. Han kommer på venstre side. Ja. Oj, han skød mig. Hvad laver du? Jeg stod bag containeren. Gemte du dig? Nej, jeg prøvede ligesom at se ham. Instant headshot af mig. De der pile. Du er alene, Morten. Jeg får ro. Yes. Ja, jeg fik ham. Fedt. Jeg kan bare se, om jeg kan komme ud herfra igen. Jeg skal lige have lootet de to. Ja. Nå nej, jeg skulle lige sige, var der tre, men det er der en af jer selvfølgelig. Ja. Jeg håber fandme ikke, jeg ligger bag en rød container. Ja, det var nok dig. Jeg håber fandme ikke, at jeg bliver lootet. Jeg looter bare de to assholes. Forsikrer du dine ting? Ja. Jeg var forsikret dem. Lad os se, om vi får dem tilbage.